Hej og velkommen til min sketchfabrik. Episode 1. AI-assistenten, der går for langt. Sådan der, yes man, okay. Ja, sådan der, nu kører det. Sindssygt. Lad os prøve det her, er du klar på? Ja, 100. Okay. Aktiver enhed. Sindssygt. Hej, AI. Tænd lyset i stuen. Lyset i stuen er nu tændt. Skal jeg også sende jeg savner dig besked til din eks? Hvad? Nej. Hvorfor skulle du gøre det? Baseret på din browserhistorik. Hvordan vinder man sin eks tilbage? Er det for sent at sige undskyld? Udsletter kløen i skridtet? Har du søgt på det? Okay, det er privat. Bro, det har jeg altså ikke søgt på, bror. Altså, du skal ikke lytte til den. Okay. Skal jeg i stedet foreslå en terapeut i nærheden? Nej. Bare tænd tv'et, tak. TV'et er tændt. Du stoppede sidst ved 10 tegn på, at du stadig elsker hende. Stop, mand! Helt ærligt. Jeg har altså aldrig set det der. Er du okay? Ja. Vil du have mig til at bestille Ben & Jerry's igen? Som sidst, da du sagde, jeg fortjener kærligheden i bøtter. Ja, tak. Ben & Jerry's er nu bestilt. Tak. What the fuck? Det alt for ærlige pizzabud. Jo, pizza til Jonas. Yes. Ej, hvor jeg glæder mig. Det er mig. Ja, her, altså jeg tog et stykke, bare lige et, ikke? Så, der er bare lige sådan. Undskyld, tog du et stykke af min pizza? Ja, du ved, den dufter bare så sindssygt godt, mand. Og jeg lagde en gulerod i æsken i stedet. Balance, bro. Du ved. Har du lagt en gulerod i min pepperoni-pizza? Ja, selvfølgelig. Og økologisk endda. Meget bedre for dit hjerte, jeg tænker på dig. Du tænker på mig? Du stjæler min mad? Det handler udelukkende om tillid og mad og relationer. Tillid med relationer? Så... Yes. Er det okay, hvis jeg bruger dit toilet, eller... Hvordan er man det? Når man cykler hele dagen, mand, jeg skal have monsterskide. Nej, du skal da ikke bruge mit toilet. Cool. Jeg spørger. Hvor fedt virkelig, vi har noget der, bro. Fy hen. Fair nok. God aften. Okay. Zoomet, der aldrig slutter. Yes, det tror jeg så var alt fra mig. Super godt arbejde, alle sammen. Vi ses i morgen til status, og ellers rigtig god eftermiddag. Ja, tusind tak for i dag. Det var rigtig fint, ja. Ja, så ja. Jeg synes også, det har været fint i dag, chef. Ja. Jamen, det var godt. Ja, så må I alle sammen have en fortsat god dag. Ja, og også det til dig, Tine. Er der andre? Nej, men så farvel. Hvad fanden lukker man egentlig det her lort? Oppe i højre hjørne, der er der sådan en rød telefon. Den trykker du på. Er der mere? Nej. Godt. Nej, så til det ikke andet end, du har ikke svaret på min mail. Ej, har han ikke svaret på din mail, Kirsten? helvede. Influenceren i katastrofeberedskabet. Hvad så, alle mine skønne følgere? Vi står her midt i vaskeægte naturkatastrofe. Og I ved, jeg stadig kommer med dagens OOTD. Outfit of disaster. Oh my god. Du skal væk! Det er en evakueringszone! Okay, 2 sekunder, guys. Okay, chill, buddy. Men kan du ikke lige, hvis du lige går derover og så lige filmer fra den der vinkel, så vil der være meget bedre lys. Hvad? Du ikke fatter, der er en tsunami på vej! Oh my god! Du er
perfekt clickbait. Altså, tusind tak skal du have. Kan du lige se det for dig? Overlevede jeg en tsunami som titel? Oh my god, kliks. Så mange gange. Du dør, hvis du ikke løber nu. Men nu skal det være sådan creative. Hvad hvis jeg nu livestreamede min flugt? Sådan, jeg løber fra døden. Det går 100% viralt for mig. Du er sindssyg, mand. Fuck det der. Sindssyg eller influential, bitch. Ses, jeg gider ikke at glo på sådan en som dig. Så tilbage på gået, så skal det bare sådan, altså med dig. Du lyttede til episode 1 af Emils Sketchfabrik. Tak fordi du lyttede med, og vi ses i næste episode.